I december måned er der nisser overalt. Nissen er en gammel person i Danmark, og han er forbundet med den gamle danske overtro. Folk, der boede på landet, mente, at der fandtes en lille mandsperson, som de kaldte for gårdboen, som beskyttede gården og dens folk. Han gik i grå bukser og havde en rød tophue på. Hvis man behandlede ham godt, så behandlede han også gården og dens folk godt, men var man ond mod ham, så kunne han blive ondskabsfuld og kunne finde på at genere folk på værste vis. Hvis man gerne ville stå sig godt med gårdboen, så skulle han hver lørdag aften, eller i det mindste hver højtidsaften, have serveret et fad grød med en god smørklat i. Det er den figur, den gamle gårdbo, som efterhånden bliver til julenissen. Og julenissen bliver så i vores jul til julemandens hjælper. I andre lande i Europa, der kender man faktisk ikke til julenisser. Der har man i stedet for dyrket den gamle katolske helgen Sankt Nikolaj, som senere bliver til Santa Claus, og det er jo ham, der så bliver til julemandsfiguren. Den gamle helgen var børnenes beskytter og kom med gaver til børnene. I den moderne jul bliver nissen så integreret sammen med juletræet, og nisserne bliver til julemandens hjælpere.